Godt nytår her fra byggepladsen. Her er hammer koldt. Vi har dog ikke sne her i Herning, men temperaturen den er sådan lige på fryspunktet. Vi vil gøre det kort i dag. Der er sket rigtig meget, siden vi var på byggepladsen lige før jul. Her kan man faktisk se nogle nye plancher på, hvordan facaden kommer til at se ud. Fordi det, der er sket med facaden, det er jo, at de har fået pillet alle de her stakit-lignende ting væk fra svalegangene. Det er der skal sættes kordenstål op, som man også kan se på billedet her bagved. Sådan at facaden den jo netop kommer til at stå med kordenstål og så de her flotte genbrugsteglsten. Nu har vi været en tur rundt inde i bygningen, og vi kommer sådan lidt sjovt til at gå og snakke om, at man oppe i loftet kan se, hvordan væggene kommer til at se ud, fordi nu er der lagt spær i lofterne, der hvor der netop skal bygges vægge op, og vi kan også se, at de er i gang med at sætte celluteksplader op, som er lyddæmpende i forhold til de store rum, vi jo kommer til at bevæge os i, at der er noget, der netop tager larmen. Vi kan også se, at der er ved at blive bygget op i forhold til lysindfaldet, altså trappeindfaldet fra parkeringsniveauet og ned til underetagen, at det er ved at blive bygget op, og vi er faktisk også en smule forundret over, hvor meget dagslys det egentlig giver, når vi står nede i underetagen og kan se hen, selvom der i dag er præsendinger henover, der godt nok er blæst i stykker, men at det giver et fint lysindfald ind i bygningen op fra parkeringsdækket. Her foran på Østergade ved facaden, der har vi nogle kunstnere i gang i samarbejde med Hart, der er ved at finde ud af, hvad der skal være på betonvæggen heromme bagved. Der er jo netop mulighed for at lave noget spændende kunst, som man kan se på både her i Østergade, og som relaterer sig til det, der sker inde bag ved væggen, hvor biblioteket kommer til at ligge. Og om bag ved bygningen, der kan vi se i dag, at de er i fuld gang med at få muret hullet, som jo er lagt til bygningen, altså det, der er gravet ud om til, så man netop kan se, hvordan facaden kommer til at se ud om bagved. At grunden er lagt nu til det rum, der skal være i underetagen, som studierummet i stueplanen bliver bygget ovenpå og lagt glasgrund. Jeg har hørt en lille fugl synge om, at der kommer glas i huset hen omkring vinterferien, så lad os se, om vi har det med på vores næste reportage hernede fra byggepladsen.